Hej og velkommen til endnu et afsnit chili-smagning. I dag er lidt specielt, fordi vi har Patrick med. Hej, velkommen. Hej. Og så har vi simpelthen fået nogle af mine mormor chilier, så den skal vi smage på. Vi starter med at gøre ligesom vi gjorde sidst. Altså, jeg køber lige noget vand, jeg kommer til at gøre i forkert der. Og som I kan se, så er der rigtig mange kerner på i. Det er bare dejligt jo. Ja, men værsgo at tage, drenge. Ja. Skål. Skål. Den er super stærk. Ja, den er rigtig stærk. Der bliver morgenprodukter med i morgen. Prøv den. Den er stærk. Den er jeg sætter sådan ned her. Det kan bare mærkes. Ja. Det er sådan en helt med mælk. Det føles som om, at der er ild inde i munden. Ja. Har vi fået chili nu? Jo. Husk at like, og hvis der er spørgsmål, så skriv i kommentaren. Vi ses. Hej hej.